Men ja, det er jo også en del af spillet. Så det tager vi med. Vi kan i hvert fald sige, at det var spændende. Det var det i hvert fald. Og så er vi klar til JFM damefinalen mellem Anne-Louise Peters fra Assens og Jenny Larsen fra Fluen. Fluen, som ligger omkring Sønderborg. Anne-Louise Peters, der trods sin spillelicens i Assens bor i Esbjerg, så er det ikke fordi hun har haft langt her til EGF-hallen. Lise har altid spillet i Assen, så lige siden hun var juniorspiller for mange herrens år siden. Og det kan jeg med sindsro sige, så gammel er hun heller ikke. Hun er 39 og er uden tvivl det største danske darttalent, jeg kan huske. Jeg har været med i 25 år, og hende her, hun er altså, det er simpelthen... For det første en fantastisk pige, og for det andet start talentmæssigt, mindsetmæssigt og træningsmæssigt. Det er ubestridt Danmarks bedste dartspiller. Og hun har endda haft 10 års pause, inden hun kom tilbage for, hvad er det, halvandet, to år siden. Blev dansk mester. Tog over til den her Winmark-turnering, som vi snakker om, de spiller om her. Kvalifikationen til det Lakeside, vi snakkede om. Der går hun hele vejen og kvalificerer sig til Lakeside, hvor hun når en semifinale i verdens største turnering. Ja, jeg kan huske, jeg var med over til den Winmark-turnering, og noget af det, jeg måske virkelig synes var allermest imponerende, det var ikke så meget, eller også hendes spil, men man ved ligesom, hvad det er, hun kan. Men mest af alt hendes reaktion over, at... på at hun kvalificerede sig, og hun spillede så godt, som hun gjorde. Det var virkelig sjovt at se en spiller, som var så overrasket over hendes niveau, efter det var, hun var kommet tilbage efter alle de år. Og det siger jo bare noget om hendes talent, at hun kan komme tilbage på den måde, og så bare dominere på damesiden. For også i internationale sammenhæng, der har hun altså for nyligt slået den vel nok bedste damespiller for tiden, Dieter Hetman. Ja, slået... Anastasia Dobromikova, som lige pt. Ligger nummer 1 på verdensranglisten. Så hun er bestemt fik et wildcard simpelthen til en invitationsturnering, hvor der kun var 6 damer i verden med, og de bedste damer i verden. Og der blev hun håndplukket
at blive inviteret som en af dem, og det er altså også tegn på, at så er der noget kvalitet bagved. Og den turnering vandt, så omtalte russiske Anastasia Dobrynkova. Men i de indledende kampe, der lykkedes det faktisk Anne-Lise at slå hende. Så der er altså tale om en rigtig, rigtig topspiller her. Og så det hele ikke handler om Anne-Lise, fordi Janni er bestemt ikke uden evner. Hun har været en af de bedste danske dartspillere igennem mange år. Tilbage i 2008 blev hun nummer 3 i Europamesterskabet. Så der er bestemt også noget kapacitet i Annie, og hun, jeg vil ikke sige, at hun er uden chance i den her finale, bestemt ikke. Det kan vi også se på sporene allerede. De skal lige gang, de to damer her. Men, ja, Janni, der oplevede nummer 2 til de nordiske mesterskaber i 2012. Ja. Så hun har også et flot CV. Ja, bestemt. Det skal man ikke gøre. Det er ikke for at tage noget fra Janni. Men jeg tror sådan, hvis vi spørger rundt omkring i de danske lagkredse, hvem de sådan tænker er toppen af poppen herhjemme, så er det Anne-Lises navn, de vil nævne først alle sammen, tror jeg. Det er altså, hun er virkelig en verdensklasse, når hun er klar og i form, og hun ved også godt, hvad der er på spil. Det her er også første løb her, altså det her scene, det er sådan noget, hun kan sætte sig op til. Jeg ved, at hun bruger mange af de andre nationale stævner, som ganske vist giver point til den danske rangliste. Men dem kommer hun og spiller med det ene formål at få trænet det og gå og spille i kampsituationerne, så hun er klar, når hun skal ud internationalt. Altså hun er allerede fremme ved de internationale opgaver, fordi hele hendes fokus i år, det handler om at komme så langt op på verdensranglisten, at man får direkte adgang til Lakeside og de store turneringer. Det er simpelthen det handler om. Så derfor tager hun meget ud internationalt. Planlægger både træning og liv og bagland og det hele efter, hvornår er der de stævner og prioriterede stævner efter at komme så langt frem på den internationale scene. Og det er også min undskyldning for at ryge ud i første runde i de danske stævner. Det er også fordi, at det er bare træning for mig til de internationale stævner. Ja, forskellen den er jo måske, at Anne-Lise har det her. Ja, også det, at hun er faktisk deltager i internationale stævner. Også det. Det må være forudsætning nummer 1 for at præstere i det. Men altså, som vi også kan se her, Janni er bestemt ikke uden evne. Hun er ikke rigtig dygtig, der er spiller. Og det... Jeg er ikke sikkert, det bliver så let for Louise. Altså, der må du også selv lave det, der Anne-Louise faldet ind på Lakeside. Altså, der er rigtig, rigtig mange af vores topherrespillere, der virkelig ville have fået ørerne min maskine, så godt var hun altså spillende. Vi var inde på tidligere udsendelsen, at det her med, om damerne de havde lidt blødere kast og alt det her. Og hvis vi kigger på det kast, Anne-Louise har, altså... Der er fart på bilen. Hun har jo det. Altså, hun har jo det her, hvad kan man sige, overhåndskast, som gør, at hun har meget... Altså, det bliver meget hårdere, hendes kast, og meget mere retningsbestemt. Og det giver hende altså en fordel. Ja, med fornuftige nedspiller Jan Larsen ned på 160. Ja. Hvis hun havde fortsat i 20'eren, så havde hun efterladt 159. Så er det 20 for Louise. Nå, Janni. Så er det vist tid, at du skal stå til med en af dine højelukninger. Det er en stor opgave, men den er mulig. Så er opgaven bare at spille det fornuftigt ned. Så minimum på 100. Og ja, det var en rigtig dum sidste, hun fik lavet der. Ja, jeg må ikke lide, at hun lukker den her. Eller hvad? Det er aldrig givet på dobbelt 5, men... Når man er Louise Peter, så kan man tydeligvis lukke på alle dobler. Og det er jo altså ikke for at tage noget fra Jan Larsen, men
en god sammenligning, det tænker jeg, at Anne-Louise, hun er nok den eneste danske damedartspiller, der rent faktisk vil kunne gøre sig gældende og vinde over 50% af sin kampe i den danske første division herrerne. Ja, det altså... Han har jo indimellem været med i nogle af første divisionskampene og spiller indimellem på Assens første hold, som... Ja, nu bliver jeg i tvivl, men jeg tror faktisk, de spiller i anden division, gør det ikke det? Ja, anden division vest. Og der kan hun altså, der kan hun altså godt være med. Jeg har selv haft fornøjelsen af at få tæsk af hende, da de Assens spillede 3. division, hvor hun tæskede mig i 18-20, 18 dart. Ja, det ser vi ikke i alle herrekampe. Det gør vi absolut ikke, heller ikke i 1. division. Men nu kan vi se her, hun har kastet 6 biler, hun er over halvvejs i sættet. Hun åbnede med 125 og fulgte op med 140. Og det er jo, ja, det er jo så passe på, når hun så står og laver det her. Men det er jo sådan typisk på de her topspillere, at de kan blive ved med at ramme. Altså, alle spillerne kan komme afsted med at lave en 180 af ny og næ, eller en 140, eller 2 gange 100 i et sæt eller sådan noget, men forskellen er jo simpelthen, at de her topspillere, de bliver ved og ved og ved at lægge tryk på, og bliver ved og ved at kan præstere de her score, både i starten af sættet, men også når det snapper til hen mod løbet. Der har vi en mere. Hun har kastet 12 piler og har 60 tilbage. Og prøv at se, hvor det er forladet Janne på 345. Det er jo, det er altså svært. Det er godt nok op på bakkeferien, jeg har lige øjeblikket. Og det er ikke fordi Janne spiller dårligt. Det er simpelthen fordi Janne Louise spiller godt. Så er den 15 der er hernede. Okay. Og så den her. Nej, det var ikke godt nok. Og hun alligevel kastede 15 piler og står på 10. Det ville de fleste af os være tilfreds med. Ja. Men når man står på 60 og er nede i speeder, så skal den lukkes. Det er jo det mindset. Og så er vi nok også helst undgået op 5. Hun har lige lukket på den, så det kan være ligegyldigt. Det er det faktisk. Som vi også plejer at sige, man skal spille ned på den, man kan. Så er problemet jo bare, at Louise Peters, hun kan jo lukke på dem alle sammen, så det er jo efterhånden lige meget. Nå, Janni, hvis du kan lægge fornuftigt fra den her, så 60, det er fornuftigt, men det er ikke for alvor godt. Det er ikke sikkert, det er nok, hvis du lige er i topform, men omvendt, så skal jeg sige, at formatet gør stadigvæk, at Janni er der med nu. Men selvfølgelig, hvis du ikke fortsætter sådan her, så bliver Janni nødt til at stramme noget, for ellers så har det altså kun én udgang. Det er virkelig, og vi kan også se, selvom der var mange smukke scorer, hvis vi ser bort fra det sidste sæt, hvor de står og drøjer med dobblerne i Sjællands mesterskabsfinalen, så har hende her, altså, hun rammer altså noget mere, der lader hun selvfølgelig 30. Det er jo det der med kommentatorens. Det er sådan meget typisk, men hun er altså, hun er rigtig dygtig. Det er en vigtig sidste for Janni. Men Jannis rutine kommer også noget i tryk, fordi hvis du kigger på hende, hun er ikke gået i panik. Altså hun accepterer det, der bliver spurgt fra Louise, for det kan hun ikke gøre noget ved. Og så gør hun simpelthen alt, hvad hun kan for at holde fokus, og prøv at se, hvor fokuseret hun er, når hun kaster. Så der er ikke, altså det er også tegn på, at det er også en af topspillerne, hun er oppe imod Louise. Det handler hele tiden om, at Janne kun kan gøre noget ved de pile, hun selv kaster, og det gør hun så ved at holde så meget fokus, som hun overhovedet kan. Og så må det bare stille og bære. Ja, jeg kan huske noget af det, du sagde som landstræner, da jeg var under dine vinger, eller hvad man kan sige. Ja. Det var, at det eneste, man kan gøre noget ved, det er sin næste pil. Og implicit i det, så ligger det jo, at man kan ikke gøre noget ved modstanderen, hvad modstanderen gør, så kan der være noget stævntræks og så videre, men det er ikke noget, som Jan Larsen, hun bruger i sit spil. Det er, alt fokus ligger på at gøre, hvad hun kan. Ja, og det er også der, man skal lægge fokus. Altså, det
jeg forsøger jo at indfinde de unge mennesker, som jeg har med at gøre, og sige, at der er én pil, der er vigtig, og det er den næste kaster. Du bliver nødt til at lægge alt dit fokus på den næste pil, du skal sende på, og få det gjort så godt som overhovedet muligt. Dem, du har kastet, jamen dem kan du ikke lave om alligevel. Og så ved jeg godt, at det er nemmere sagt end godt. Fordi jeg kan også stadig selv gå af mig over, når jeg har kastet ned ved siden af, hvilket sker. Ja, det er jeg set før. Ja, det er bestemt. Men det er jo det, der skal være ligesom læreren i det, det er jo at smide det væk, man smide det dårlige væk, man har kastet, og så tage det positive med videre, og så holde fokus på den næste. Det er 16, og så dobbelt 20 for hele matchen. Nu er det 19 presbald, der skal lukke 120 for at blive gammel, men det er nok der, vi er. Så er der kun én vej, det er altså triple 20, dobbelt 20, og ikke 5. Det var ikke der, nej. Og heller ikke 2, det var virkelig ikke ideelt, det Janni Larsen hun fik lavet der. Det ligger på ingen måde pres på en Louise. Så lad os se for at blive Jysk Fyns mester. Den der dobbelt 5. Dobbelt 5 igen, ja. Den her gang, der knivte lidt. Har hun stadigvæk chancen? Så er spørgsmålet, om hun går i triple 19 eller bull. Jeg kan næsten forestille mig, at hun vælger at gå i bull. Ja, hun ved ikke, hvad navnet er til, men det vil jeg tro. Det gør hun faktisk ikke. Hun tog chancen. Det kan selvfølgelig, der kan være flere ting i det. Vi plejer jo råd til at gå i, hvis man er under pres, plejer vi råd til at gå i bullen. Fordi en grøn bull vil give muligheden for at lave en stor 18 og så få chancen for at lukke på bullen. På den røde bull til på sidste bilen. Hvorimod hvis man satser på triple 19, som Janne hun gjorde, får man ikke en triple dernede. Får man ikke triple 19'eren, så skal man ud og hente en triple i anden bilen for at få muligheden. Men nu slap hun afsted med det alligevel til 48. Så er det dobbelt 20. Og dobbelt 10. Den er vigtig, den her. Ja, de er glemt bare. Det viser også, at Janni er en god spiller. Hun er ikke dybrystet. Men hvad så, Louise? Skal det være nu? Det skal det. Det skulle det! Ja. And Louise Peters er nok en gang Jysk Fyns mester. Ja, en flot bandkamp, og overmagten var simpelthen for stor for Janni Larsen. Ja, der er også formentlig et større perspektiv i det her for Andrew Peters, der jo igen har fået et wildcard til et af de store internationale stævner, og skal også senere deltage ved Dutch Open. Så det er faktisk i næste weekend, så hun fik lige pudset formen af. Og det gjorde hun på fornemmeste vis.